så skal I høre det her. Filmnørder. Hvis I elsker film, så skal I høre det her. Danmarks filmlov i 1930'erne ændrede filmindustrien for altid. I 1933 strammede Danmark reglerne for biografer. Tilladelser blev nu givet baseret på kvalifikationer, og filmcensuren blev strengere. Dansk kulturfilm, der blev grundlagt i 1932, producerede en masse dokumentarfilm og et par spillefilm. I 1938 blev lovene ændret igen. Statens Filmcentral blev oprettet for at distribuere lærerige dokumentarfilm. Man lavede også et filmråd og en filmfond for at støtte film med kulturel værdi, men det havde ikke den store effekt. Under 2. verdenskrig blev danske film mere dystre og fokuserede på nationale temaer. Efter krigen kom der en ny stil, realisme, der viste hverdagsproblemer og samfundsudfordringer. Det var en revolution inden for film.